der kastanjer på? Gud ja. Ej, der er et smukt. Vi har så meget at være taknemmelige for, skat. Ja. Lige nu går vi i Russell Park her i London. Lige ud foran vores hotel ligger den her park. Så helt dårligt var det altså alligevel ikke med det hotel. Så også en smuk dag, skat. Ja. Det vigtigste er jo egentlig at... Ja, det vigtigste er jo at egentlig at være med os. Men prøv lige at se Thomas' billede, man kan tage der. Og se vandet hernede. Det vigtigste er jo egentlig vejret. Havde det øst regnet de dage, vi har været her, så er det jo svært at gå rundt og se noget. Så jeg er meget taknemmelig for solen skinner. Og vi stiller lige finde vores spiritualitet frem. Ej, se hvor flot det klippe de der. Ja, flot. Se springvandet, skal jeg. Det er godt, at jeg skal gå hen. Det handler med at gå hen. Åh, ja. Det er meget sjovt, sådan et åbent springvand, ikke? Jeg er gang i hunden her. Vi skal jo helst komme mod metroen. Jeg vil bare gerne igennem den her park. Ej, de træer der skal rigtig ved at skifte farve nu, hva'? Hvad er det, det hedder, det vi skal se nu? Vi skal til Tower of London. Tower of London. Så nød jeg lige udsigten imens. Der er en af vores søde abonnenter, der hedder Rasmus, som jeg ved også skal til London her snart. Så han, jeg håber, han ser med på den her video. Ja. Så kan han se alt det skønne, han skal til. Der er skønt i London i hvert fald. Mange mennesker man har skønt. Vi skal faktisk ud af der, hvor vi næsten kom ind. Så lad os gå den vej, skat. Vi kan bare gå rundt her. Så okay, det gør vi. Det gør vi, skat. Folk lufter hundene, og nogle sidder lige og drikker lidt på en bænk, og ja, det er bare skønt. Så står vi lige herinde i metroen. Skal jeg til at købe billet, ikke, Thomas? Jo. Skal bare lige finde ud af, hvordan vi gør. Og hvor er det, vi skal ende henne? Så Thomas er lige købt til at få spurgt en mand angående nogle billetter til metro. Det er tid, når man lige er i et fremmed land, til lige at finde ud af, hvordan tingene fungerer. Vi er ret gode til det, skal du gå til det. Vi skal lige finde ud af. Vi skal finde ud af, hvordan det kommer frem og tilbage i metro. Så står vi lige hernede i undergrunden. Der er altså lidt spooky dernede, Thomas. Og man kan se der, hvor tid vores tog kommer. Det kommer om 3 minutter, kan man se. Det er meget smart. Jeg tror ikke, det er det, der kommer buller med nu. Jo. Der er så en lille smule spooky dernede. Vi skal ned på sådan en elevator hen ad undergrunden. Og nu er vi på vej til at tage metroen. Til at ud og se nogle seværdigheder, som sagt. Meget spændende. Man laver hele tiden noget, når man rejser rundt. Så der stod altid heldigvis en mand, som hjalp os med at købe de her togbilletter. Så vi var smart at købe til 2 dage nu. Kommer det? Prøv at se ham manden bagved med rødvinen. Den der reklame, han er overhappy. Jeg synes, det er mest forvirrende hernede, det er det der med, når de kører den modsatte side i forhold til, hvad vi gør i Danmark. Det er lidt forvirrende. Så skal man sådan lige, især når man kører bus, og de kører den modsatte side, det er altså sådan lidt... Eller når man skal krydse vejen, hvad vej skal man kigge? Ja, hvor skal man kigge hen, ikke? Man kigger bare alle vejen. Så nu håber jeg snart, at toget kommer. Så, kan vi køre med toget lige? Ja, det er på vej. Det er på vej. Skal vi finde ud af det? Ja, måske. Her er det her tog. Alt er sort, når man kigger ud af vinduet. Så kom vi ud af metroen igen. Og nu står Thomas lige og kigger, fordi vi skal videre med et andet tog. Ja. Hernede i undergrunden, der går det rimelig stærkt mellem hver station. Så jeg er glad for, at du har styr på det, skal prøver. Og der er ikke helt lige så mange mennesker, efter vi kommer på hotellet, så det er altså bare dejligt. Og heller ikke i parken var der heller ikke så mange mennesker, så jeg går lige, når der er lidt plads til, at man kan bevæge sig. Må jeg se herovre, skal jeg? Ja. Jeg følger bare efter dig.
Der er mange reklamer alle vejen. Men lidt spooky hernede i undergrunden, Thomas. Vi prøver lige at finde ud af, at vi skal med metroen her, men de har lukket den der Circle Lines, vi skulle med. Den er lukket. Så vi prøver lige at finde en anden mulighed på at komme videre, ikke Thomas? Men godt være, jeg synes, der er mange mennesker her, men det er ingenting i forhold til, hvad vi ellers har set. Vel, Thomas? Nej. Du hører slet ikke efter, skal jeg? Nej, skal jeg prøve at finde ud af, hvor vi skal? Ja, jeg skal nok hjælpe dig nu. Jeg hjælper lige Thomas. Så fandt vi ud af det. Ja, det var dejligt. Den linje, vi skulle have været med, var lukket de her to dage. Lige de her to dage, vi er her. Der var tre linjer, der gik den vej, som var lukket. Ja, men Thomas fandt en anden linje. Og nu tager vi til Tower Bridge. Ja. Det er en meget berømt bro her i London. Så følg endelig med på den her video. Der kommer til at ske så meget sjovt. Og nu kommer vores tog forhåbentlig snart. Ja.